friskole leger store og små børn sammen. Vi er også helt ligeglade, hvad klasse vi går ved, om vi går i 0. eller 10. Vi leger sammen. Prøv at se her. Her på Lyngby Friskole er vi ikke så mange klasser, men rent faktisk er vi maks 18. Og vi lærer der også matematik på en ret sjov måde. Prøv at se. Smags det lav.